Hvis du vil have sådan noget sjovt, så skal du komme her. Det er jo den bedste aften for dem. Velkommen til TV. Integrationsrådet i Odsherred har haft et arrangement, hvor det er, at arrangementet hed Mangfoldighedsfest. Og det var mange nationaliteter, der mødtes for at hygge sig og spise god, lækker mad. Der blev uddelt 5 priser. En af dem gik til dagplejen i Odsherred, og her er motiveringen. Og den 5. og sidste indstilling er dagplejen i Odsherred, og det er indstillet af integrationsteamet. Jeg har en afdeling, som jeg synes fortjener anerkendelse. Det drejer sig om dagplejen i Odsherred. Vi, integrationsteamet, har længe haft et godt samarbejde med dem, og de har altid været åbne for at hjælpe med integrationen af vores etniske kvinder og deres børn. Men i denne indstilling er der fokus på kvinderne. Dagplejen har været meget rummelig og modig. Dagplejen har sagt ja til at indgå et samarbejde med os, sådan at vi kan hjælpe flere kvinder med at blive bekendte med den danske arbejdsmarked og integrere sig hurtigere i samfundet. Mere konkret har de indgået et samarbejde med os om sprogpraktikker i deres lejestuer, hvor der er taget godt imod kvinderne på barsel. De har også ansat flere kvinderne i IKU-stillinger. Dette ser jeg som tegn på, at de tager social ansvar og styrker integrationen af flygtninge kvinder, som er langt fra arbejdsmarkedet. Og jeg vil gerne se dagplejen i Odsherred på scenen. Malena har glemt konvolutten, for jeg skal jo sådan set afsløre, hvem der vinder. Så nu står jeg lidt og venter. Mit høreapparat siger desværre ikke rigtig noget. Så hvad gør vi? Jo, vi har fundet en vinder. Vinderen er dagplejen i Odsherred. Ja, jeg vil gerne sige, at jeg er leder af dagplejen, og jeg føler mig rig i dag, men det gør jeg hver dag, fordi vi har som en mangfoldighedens hjernestunder i dagplejen. Det er lige præcis det der med at få lov at være sammen med mennesker fra forskellige kulturer hver evig eneste dag. Det er små, lille børn, vi er sammen med, og det er deres forældre, og vi udvikler os af at være sammen med mennesker fra forskellige kulturer. Der opstår en masse kærlighed af det. Og det mest grundlæggende for os, det er det her med at føle sig betydningsfuld, afholdt og kompetent. Og det er det, vi bliver, når vi er sammen med mennesker fra forskellige kulturer. Og det er derfor, jeg elsker mit arbejde. Og tusind tak for det. Det var så motiveringen, og nu skal I møde de 2 glade damer, som modtog prisen. Annette, Odsherreds dagpleje, hvad er det for noget? Odsherreds dagpleje, det er her, hvor vi har 75 dagplejere, der tilsammen passer 255 børn. Og hver dagplejer har 4 børn, og vi har børn fra alverdens lande, fra Indonesien, fra Kongo, fra Syrien, fra Polen, fra USA. Det er simpelthen mangfoldighed af børn og voksne, både i forhold til kompetencer og i forhold til sprog. Men ingen fra Fårevejle? Vi har også børn fra Fårevejle. Vi har mange børn, der er født her i Odsherreds Kommune. Vi er jo kommunens største dagtilbud. Men du får det til at lyde som om, det kun er indvandrerbørn, men det er både danske og indvandrerbørn. Er det rigtigt? Ja, det er okay. Rigtigt forstået. Men det, børn er jo børn, uanset hvor de kommer fra. Sådan ser jeg jo på det. Men jeg er jo optaget af det der med, at når flere forskellige kulturer er sammen, om man er børn eller voksne, den læring, der er i at forstå, hvordan det er, vi hver især er vokset op, hvad for noget mad vi spiser, hvordan vi snakker opdragelse, og hvad det er, vi lærer hinanden, det mener jeg er med til at udvikle os som mennesker, og den kærlighed, der opstår imellem os, jo mere mangfoldighed der er. Og heldigvis så børnene, de leger bare med hinanden og tænker overhovedet ikke på, hvor man er fra. Nej, børn har deres eget sprog, og de forstår godt hinanden fuldstændig rigtigt. Er det familier, der har mor og far, eller bare mor, der passer, eller far, der passer børnene, og så har 4, 2 eller 6? Altså de fleste af vores dagplejere er kvinder. Vi har kun 2 mænd. Og de 2 mænd, vi har, de arbejder sammen med deres koner. Så det kalder vi store dagplejere, der hvor der er en mand og en kvinde. Og de andre, det er kvinder, hvor de passer hver 4 børn i deres eget hjem.
Vil det sige, at man har skiftet navn fra dagplejemøder til dagplejer bare på grund af to mænd? Det kan man faktisk godt sige, at det er det, der har gjort det, men så er det også fordi, at sådan i forhold til kompetencer og kvalitet og dagtilbud, så har man også fundet ud af, at dagplejere, det lyder mere kompetent end at være dagplejemor, fordi der er rigtig meget udvikling og læring og for børnene at gå i dagpleje. Det er jo ikke bare at blive passet, det er jo et sted, hvor man rent faktisk lærer noget om sig selv og om livet og hvordan man skal begå sig. Når man går hjemme der med fire børn, så i gang med, så føler man sig mutters alene. Det har I sådan løst ved, at de samles på i nogle pleje, nogle børnehaver? Altså alle dagplejerne arbejder i grupper, og det er sådan nogle kompetenceudviklingsgrupper, hvor man er sammen med fire til andre fem dagplejere med deres børn. Og så mødes man en gang om ugen sammen med sin dagplejepædagog, og så har man pædagogisk sparring, når børnene sover til middag. Og det er også her, man vejleder og superviserer hinanden i forhold til specifikke ting. Vi arbejder med natur, og vi arbejder med musik, og vi arbejder med kost, og vi arbejder med mangfoldige ting. Men nogen har nogle præferencer for noget, som andre ikke har, og derfor er det vigtigt, at man arbejder sammen med nogle andre, for at man kan udvikle sig både fagligt og personligt, når man er i dagplejen. I er godt nok specielt, men ikke alene. Der er rigtig mange andre her i Aalborg Kommune, der er meget interesseret i integration. Og der var en lørdag formiddag, hvor der var en masse mennesker samlet til noget international mad, som så rigtig lækkert ud, og der var også noget økologisk med dem. Hvad skete der ved det arrangement? Jeg må sige, at det var en kæmpe fest, og det kom helt bag på mig. Det var mangfoldighedsfesten, hvor dagplejen modtog en pris, en mangfoldighedspris. Og der var fem nomineret, og I blev målløse? Ja, vi blev målløse, og jeg bliver for helt gåsehud af at snakke om det. For jeg synes, det var mega stort, at vi fik den pris. Og jeg synes, når jeg rigtig har reflekteret over det, at dagplejen i den grad fortjener at få den pris, for de gør et kæmpe stort arbejde, både for flygtninge og generelt for familier, som har svært ved det danske. De bruger deres fritid på at lære fra sig og hjælper med breve og inkluderer deres børn i hverdagen. Og det er så stort, det som dagplejerne bakker op om. Og du som leder siger, den skal ud og stå alle mulige steder, fordi vi skal prale, og de skal være glade. Ja, vi har lavet en mangfoldighedsstafet, og det vil sige, at dagplejerne, som har været den største part i det her med integration, de modtager prisen løbende med 14-dages mellemrum, og alle får en blomst, og så må man have prisen hængende hjemme i sin stue, og så går den videre til den næste, så festen var et helt år. Signe, ja. Det er dig, der er den glade pige, der kommer ud til nogle mennesker, som bliver meget overrasket. Hvad skal hun nu, og hvad er det, hun har med i hånden? Ja, altså jeg kører rundt til dagplejerne og, besøger dem, og samarbejder med dem og sparer og giver pædagogiske anvisninger og sådan noget i forhold til det enkelte barns udvikling og trivsel. Og så er vi med i forhold til forældresamarbejdet, som vi sætter stor pris på, fordi det er jo børnenes forældre, der ved allermest om deres børn, så det er rigtig vigtigt, at vi har et godt samarbejde med dem. Og det gør jeg jo selvfølgelig i sammenhæng med dagplejen også, fordi det er dem, der dagligt hver eneste dag er sammen med børnene. Jeg kommer jo ind imellem, ofte kan man sige, men jeg er der ikke dagligt hele dagen. Så det er sådan min primære opgave. Jeg har indtryk af, at indvandrerfamilierne er dybt taknemmelige over alt det, I gør for dem. Jeg vil sige, at vi gør det rigtig, rigtig. Vi gør os umage i forhold til at introducere de nye familier, der kommer her til Odsherreds Kommune. Og lige i denne her omgang har det jo været flygtningen fra Syrien. De kender ikke til institutionsmiljøet i Danmark, så derfor bruger vi rigtig meget tid på at introducere dem sammen med i samarbejde med integrationskonsulenterne her i kommunen, hvor vi tager på besøg hos dagplejerne, forskellige dagplejere, så de kan se, hvad er det, hvad vil det sige at gå i dagpleje i Danmark,
Vi holder ofte opfølgningsmøder, så vi hele tiden sikrer, at det forventninger stemmes, altså afstemmes, og at vi viser dem, jamen, hvad er det, vi har fokus på i forhold til det, deres barn skal ud i senere hen, når de skal videre i daginstitut eller i børnehave og i skole og sådan noget. Kan I gøre jer forståelige over for dem, som har været her i 14 dage, 3 uger, hvor kommunen prøver på at hjælpe dem fra dag i dag? Vi bruger altid tolk, selvfølgelig, fordi ellers er det ikke et ligeværdigt samarbejde, hvis at, vi ikke forstår hinanden. Og det er rigtig vigtigt, at vi forstår dem, men også at de forstår os. Så derfor er det at tolkebrug altafgørende for, at man kan få et samarbejde op at køre, og alle kan være trygge i det samarbejde. Børnene er lynhurtige til at lære sprog. Gør man noget særligt for at udvikle det? Vi har selvfølgelig særlig fokus på den sproglige udvikling hos alle børn, kan man sige, men jo selvfølgelig også særligt for de flersprogede børn, som det kan være forsinket i deres sprogudvikling, enten på dansk eller på syrisk, alt efter hvilken motorvej, der bliver bygget først. Men det er jo vigtigt, at sproget bliver udviklet, sådan så man som menneske kan folde sig ud og fortælle om oplevelser og behov og den slags, og også videre i skoleforløb kan følge med. Det er altafgørende, det at kunne udfolde sig som menneske, at man har det sproglige med sig. Ved arrangementet, der var der 5 nominerede, og I var de dygtige, ikke heldige, men dygtige, der blev der fik prisen. Og den tager du så rundt med. Hvordan reagerer familien, når det er, at du står der og siger, se, vi er dygtige alle sammen? Heldigvis er dagplejerne rigtig vant til, at vi deler glæder og sover. De er enormt engagerede. Og så er der jo nogle af dagplejerne, som har særlige kompetencer inden for det at have børn med anden eller flere kulturelle familier og børn inde. Men alle løfter, og alle er en del af at ville være et mangfoldigt dagtilbud. Så de bliver jo selvfølgelig glade og stolte, ligesom os. I må også være stolte, at I kan gå ud til en og så sige, her, I har gjort det godt. Ja, absolut. Absolut.